Jeg tænker lige at vise en lille house-tour. Man kommer ind ad hoveddøren her, og så er der et lille hak her, som vil vi skal være entré-agtigt. Og så går man egentlig direkte ud i køkkenalrummet. Her har vi et aflangt køkken, og så kan man lige kigge ud her og se svalegangen, og vi bor altså på tredje sal. Og hvis man så vender om, har de her høje, flotte vinduer, og så er det altså et kæmpe køkkenalrum. Det går sådan ind her, det er sådan lidt spøjst, men ja, det er et stort langt rum. Herinde til venstre, der har vi det lille værelse, hvor vi skal have noget kontor og lidt opbevaring. Og det næste rum, det er badeværelset. Der er, ja, toilet og vask, og et rigtig stort og dejligt spejl, og et stort og dejligt bad. Virkelig lækkert. Og her skal vi så have tørretumbler og vaskemaskine. Og så kan man lige se, at vi har fransk altan herover. Ja, og lige hjørnet af stuen. Og så til sidst det store værelse. Og det vil så være vores soveværelse. Og så kan man altså lige se udsigten herfra. Vi kan altså se ud over hele Vordingborg by. Man kan se Godetårnet, kirken og kirkeskoven her. Og inde fra køkkenalrummet har vi faktisk også vandkig. Det er ret vildt. Herude her i sådan, det er lidt svært at se på kameraet, men der kan man altså se Ore, altså vandet ude på Ore Strand. Det er altså det, der er vores horisont herude. Det er mega fedt. Og vi kan se marker herover om bag Absalon, og så er det altså lige ned til stationen. Og i dag skal vi have flyttet en masse papkasser og vores spisebord og spisebordstol. Og så bliver der flyttet papkasser i morgen og fredag, og så får vi alle vores møbler lørdag. Så nu skal vi egentlig bare i gang. Nu er klokken 8:55, og vi har rykket en hel masse ting. Herinde i det lille værelse, der har vi bare proppet en masse flyttekasser. Så har vi lige fået vores vitrineskærm op, og der skal vi selvfølgelig bare have al vores service ind. Så har vi lige, der er lige sådan en en lampe midlertidigt. Så lige nogle ting her. Vi har fået spisebordet ind, hvor der lige ligger en masse rod på. Og så er vi lige så stille begyndt at pakke nogle flyttekasser ud. Og så er vi altså lige så stille begyndt at stille nogle ting på køkkenbordet. Her har vi nogle af vores tørre madvarer i glas. Og blenderen, den skal så ikke stå der. Men så har vi potter og pander. Så har vi lidt her, vi har lidt spillet. Krydderier, som står her. Den der, den skal også lige være noget andet. Herinde har vi ikke lagt noget endnu. Her skal opvaskeren være. Så er der, ja, skraldeposer. En masse skrald. Og så har vi fyldt i skufferne. Der er vores bestikskuffe her. Så har vi lavet en til, hvad siger man, alle de der suppeskeer, paletter, alle de der ting. Måle, hvad hedder det, decilitermål. Skåle og så et ostesæt her. Og i den nederste, der har vi tørvarer og tupperware. Men vi er nok med at tage tupperwarene over i et af skabene og fylder det her op med tørvarer. Så har vi fået vores køleskab ind, og det er mega dejligt. Og så kan I lige komme ind og se soveværelset. Her er soveværelset, og nu kan man ligesom lidt få en fornemmelse af, hvor stort det er. Det her, det er en luftmadras, som vi bruger lige pt. Men ja. Det er bare lige sådan indtil videre. Og ude på badeværelset, der har vi altså fået en kurv med alle mine hårde ting. Og så har vi lige blevet sat noget toiletpapir sådan lidt herind. Spejlet her. Og så har vi fået badeforhæng op. Og jeg har hængt min badekåbe. Så nu er man sådan ægte begyndt at føle sig lidt mere hjemme. Ja, så det var altså alt for dag 1. Og som sagt, så fik vi først nøglerne klokken 2:30. Og det tog cirka en time at gå igennem lejligheden med de her tilsynshaløjser og med min far i forhold til fejl og mangler. Og jeg ved ikke, om man kan høre det, men det blæser, og det regner, og det er mega dårligt vejr. Men ja, så fik vi flyttet et læs, og mig og mine forældre satte os til at spise aftensmad. Så tog vi så et læs mere, så vi har faktisk fået rykket en del ud, og så satser vi på i morgen, at der kommer nogle venner forbi og hjælper med at hente mere. Og så er det egentlig bare at sætte ting på plads i morgen og fredag og hænge ting op og sådan noget, og så får vi alle møblerne lørdag.
dag er det lørdag, og jeg er lige stået op. Klokken er 8:30. Så kommer to af mine folkeskolevenner, og mine forældre kommer. Og så skal vi have flyttet møblerne fra den gamle lejlighed. Og så vil jeg bare lige vise, hvor langt vi var ned. Først og fremmest så har vi sat lidt flere ting op i køkkenet. Gjort det lidt mere hyggeligt. Vi har fået fyldt alle skabe også. Herover i entréen, der har vi fået hængt op til bøjler, altså til at hænge vores jakker på. Ja, spisebordet står der. Så har vi tilføjet en Omar-reol til vores køkkenmaskiner. Og den her del af stuen er egentlig bare proppet med kasser og tøj. Og så har vi fyldt vitrineskabet. Og herinde på et lille værelse, der har jeg lige pakket alle kasserne op i et hjørne, fordi at så kommer skrivebordet til at stå her, og den ene kommode kommer til at stå der. Og så kan vi lige så stille begynde at pakke ud, når alt er på plads. Og her på badeværelset, der har jeg stillet den her rullevogn, hvor vi har toiletpapir nede, så skal vi have håndklæder der. Og så har vi sådan vores daglige ting her, og så en midlertidig vaskekurv lige bag til. Vores spejl står her også, men det skal egentlig i soveværelset. Og lige nogle midler til håndklæder. Hernede har vi lige puttet lidt ting ind. Der er nogle vatrundeller og vatpinde, lidt ekstra ansigtsrens, lidt ekstra makeup. Og nederst under skabet, der er alle sådan hårde produkter. Men ja, så er der altså alt det her. Alle de her sække, det er tøj og sko og jakker. Og jeg prøver at se, altså lyset, der kommer ind, det er simpelthen så fantastisk. Så er der nogle tomme kasser her, og nogle, der er sådan halvt fyldt. Så er det julepynt. Ja, det er simpelthen det, vi har nået indtil videre. Og det har simpelthen været frost i nat. Og det sidder på ruderne, men det er selvfølgelig udvendigt, så det er mega dejligt. Okay, hvis I kan høre den lyd, så er det den midlertidige elevator, som kommer op her. Den røde her. Familien kommer klokken 10. Så om halvanden time, og så skal vi have flyttet det sidste, og så bliver det bare mega dejligt at komme 100% på plads. I dag er det mandag, og jeg ligner noget, der er løgn, det har været en lang dag, klokken er nu 9, og jeg er faktisk lige blevet færdig med det sidste fra min side af på soveværelset, så jeg tænkte lige, at jeg ville vise soveværelset. Manden kommer som sagt ind her, og så står vores dejlige seng altså midt i rummet. Og jeg føler virkelig, at den kommer til sin ret i det her rum. Det gjorde den ikke helt i den anden lejlighed, føler jeg. Og det er jo den her grå seng med grå sengegavl, der sidder fast på. Og der er opbevaring under begge sider. Så har vi begge to sådan et her natbord i hver vores side. Det er sådan noget fake grå marmor, men det er altså bare spånplader. Og så har vi altså vores kæmpe vindue her, som er virkelig hyggeligt. Og så har de nogle poser her med noget tøj, hvor der skal sorteres i, hvad der skal lægges på depotet til, lidt ekstra tøj. Sådan noget til, hvis man skal på skiferie og sådan noget, så er der noget tøj, der skal sælges, og noget tøj, der skal på Røde Kors. Men herover, vi har altså fået lavet vores garderobe nu. Og jeg står lige herovre i spejlet. Jeg kan lige starte her. Vores stumtjener står her, eller... Det er nok nærmere min, fordi det kun er alle mine tasker, der er på. Så er der et lille fint tæppe med spejl. Og så har vi altså kommoden her. Og så har jeg lige nogle ekstra ting her med strømper og sådan lidt. Det er altså vores soveværelse, som er færdigt. Så vi skal egentlig bare have rykket alle de her poser og sorteret lidt mere i det. Og så skal det egentlig bare henholdsvis sættes til salg og på depotet og til Røde Kors. I dag er det den 17. marts, og nu er jeg endelig klar til at lave en lejlighedstur af min lejlighed. Og fordi jeg ser min nu midt i videoen, det er fordi i mellemtiden er mig og Victor gået fra hinanden. Så jeg bor her selv. Men ja, det er faktisk ikke det, videoen skal handle om. Den skal handle om, hvor skøn lejligheden er blevet. Så jeg tænker bare, at vi starter fra en ende af. Vi starter her ved hovedindgangen, hvor at der er til diverse jakker og sko. Så har vi køkkenet, som jeg egentlig tror, jeg har vist. Der er lige lidt her, jeg har handlet og sådan lidt. Men ja, det er jo egentlig bare det. Og så har vi spisebord her. Og så har vi køkkenmaskiner hernede. Så ja, det er egentlig bare det, der skal være her. Måske der skal nogle billeder op på et tidspunkt eller et eller andet. Fin lampe her. Og så har vi vitrineskab her med diverse stel og glas og sådan lidt. Og nogle fine blomster, jeg har fået af Sille.
Så har vi ekstra værelset. Der er stadigvæk nogle ting, der ikke er pakket ud. Men vi har altså fryser her. Og så har jeg mit skrivebord. Der skal jeg lige have organiseret lidt nogle mapper og sådan lidt nogle papirer. Kamerastativ, støvsuger, en hel masse, der skal sælges af tøj og så videre. Så er der kommode her med lidt ekstra stel og forlængerledninger, ekstra håndklæder, sengetøj, alt muligt praktisk. Så er der spil og bøger og lige lidt ekstra sko og håndklæder, som jeg ikke lige har kunnet få plads til endnu. Så ja. Og så har vi selvfølgelig badeværelset, der kører lige en vask. Men ja, det er jo bare som det er, og tørstativerne plejer selvfølgelig at stå herinde i ruskabinen. Men jeg kan lige prøve at lukke en gang, så det ikke larmer. Og så står der altså ikke pt. Noget her foran, men jeg har lidt overvejet at skulle have en stol stående her, sådan så at om sommeren, så kan man åbne her, og så er det bare, ja, at man kan lige sidde og læse lidt eller noget, eller bare slappe af. Og så er der den elskede sofa. Jeg er så glad for den, og den er virkelig dejlig at sidde i. Jeg synes, den passer godt til. Og så har jeg så valgt at købe et sofabord som materiale, og det hele er ment til spisebordet. Så jeg føler lidt, at temaet sådan går igen. Der er det lyse, grå, falske marmor, og det samme med sofaen. Den er mørkegrå i stoffet og sorte ben, ligesom med spisebordet. Så ja, og så er der selvfølgelig TV'et og en midlertidig lampe. Og master bedroom her. Ja, det er jo egentlig bare sengen, som den nu engang er. Og jeg har fået fjernet alt, der stod her, at ekstra tøj og så videre. Ja, og så er der jo egentlig bare mit tøj. Jeg har lige haft noget tøjkrise der. Og mit spejl her. Og ja, diverse accessories. Men ja, det er altså sådan, lejligheden ser ud nu, så den er helt færdig. Der er selvfølgelig nogle små ting i forhold til, at jeg vil godt måske prøve at organisere bøger og så videre lidt anderledes, måske en reol eller noget, men nu kan man sådan sige, the basics er helt færdige. Så ja, nu skal jeg bo her helt alene, og det bliver mega dejligt, og jeg er så glad for den, og alt er bare blevet ligesom jeg gerne ville have det. Så det er mega dejligt. Men det var faktisk alt for den her video. Jeg tænker ikke, der er så meget andet at sige. Og så håber jeg egentlig bare, at I kunne lide den. Og ja, vi ses med næste gang. Vi ses. Hej!